Psykoanalyse af fortællingen Ringen af Karen Blixen. Vi har de to hovedpersoner, Konrad, som er 23 år gammel, og Lise, som er 19 år gammel. Jeg vil gerne lave en tredeling af menneskets personlighed, hvor dedet, jeget og overjeget indgår, og jeg vil gerne starte med dedet. Flere gange gennem fortællingen dagdrømmer Lise. Det kan man fx se i afsnit 9, hvor hendes mand og Mathias de står i lang tid og taler om får. Lise hun står bare sådan lidt og holder om sin mand og begynder at dagdrømme. Hun deltager måske ikke i samtalen, fordi hun er meget ung og derfor ikke så moden endnu. Men det er nok også noget at gøre med den tid, novellen historien er skrevet i. For i den tid, der blev kvinder ikke altid opdraget til at have en mening, især ikke hvis de kom fra en rig familie, som Lise gør. Så derfor står hun på en måde bare sådan lidt til skue. Jeget. Lise bruger for eksempel jeget i midten af afsnit 6. Det var da Konrad endelig har sat sig for, at nu i dag, så vil han vise Lise hans elskede får. Hun bruger fornuften til at lade hendes hund blive hjemme, fordi hun ved, at den gør rigtig meget. Hun lader den blive hjemme, ligesom for at respektere ham, og ligesom for at vise ham, at hun er rigtig interesseret i alt det, han vil fortælle hende. Og derfor vil hun rigtig gerne kunne lytte til ham, uden der er en eller anden hund, der også kræver opmærksomhed. Hun bruger ligesom toppen af isbjerget, altså det bevidste, til at lade sin hund blive hjemme. Og man kan jo sige, at overjeget og dedet, det er mere det ubevidste, altså det, der er under vandoverfladen. Overjeget. Konrad er overjeget i denne fortælling. Det er han, fordi det er ham, Lise, hun ser op til, og det er ligesom ham, der bestemmer det hele. Det kan man for eksempel se i afsnit 16, hvor han sender hende hjem, fordi hun er for utålmodig i forhold til, hvad han synes. Der står for eksempel, når sådan blev hun altså sendt hjem af en utålmodig ægtemand, for hvem hans får betyder mere end hans kone. Hun er jo kun 19 år gammel, det vil sige, at hun er en meget ung voksen, og vi måske dagligt talt kunne kalde hende en teenager. Han har på en måde overtaget opdragelsen af hende fra hendes forældre, fordi hun er så ung. For hun fortæller jo også i historien i afsnit 5, at hun for ikke så lang tid siden lige har siddet og lavet med dukker, og nu har hun sit eget hus, som hun går rundt ligesom og pusser nusser i og ordner sit linnedskab. Så han har en rigtig stor indflydelse og påvirkning på hende igennem hele fortællingen. Ubevidste motiver. Da Lise hun bliver sendt hjem og skal gå langsomt alene hjem, før at Konrad han kan nå at indhente hende, kan man i afsnit 18 se, at hun bliver fyldt med glæde. For det er for første gang, at hun er alene hjemme, eller det er for første gang, at hun er alene uden Konrad, uden sin hund. Så det er måske første gang, hun helt kan være sig selv og gøre præcis det, hun har lyst til. Så hun går ligesom væk fra den grønne sti på et tidspunkt for at gøre Konrad en lille smule bekymret, når han så ikke kan finde hende. Det kan man fx se i afsnit 19. Hun bliver ligesom styret af ubevidste handlinger, og så det vil sige, at hun gør egentlig noget, hun har lyst til. Indre konflikter. Lise har en indre konflikt med sig selv. Det kan man fx se i slutningen af afsnit 20. Hun er gået længere ind i skoven og væk fra stien. Hun tænker på, hvordan Konrad vil reagere, når han ikke længere kan finde hende. Altså om, hvor forladt og kedeligt det her sted på denne verden vil være, hvis hun ikke var der. Og man kan ligesom se her, at Lise hun mangler opmærksomhed. For hun føler måske ikke altid, hun får nok opmærksomhed af Konrad. Og det kan godt være, at hun får meget opmærksomhed. Men så er det måske, fordi han hele tiden taler om får. Det får i hvert fald understreget meget i fortællingen, at han nærmest kun taler om sin får. Så hun synes ikke, det er interessant mere.